er klar over, at disse byplanstegninger er strengt fortrolige. Så ikke et ord om det til nogen, vel? Jeg er bange for, at vi har set vores egen ende her på vingården, lille nuller. Men hestebøffer, det skal de i hvert fald ikke komme til at lave af dig. Han har altså været en kedelig fyr, den konsum. I det øjeblik, gården her kommer i byzone, vil jordprisen ryge helt i top. Og kommunen er meget interesseret i at købe. Det ved jeg alt om. Du har fået mig hele livet igennem, men nu skal det også være slut. Hvad mener du med det? Jeg mener, at jeg ikke har i sinde at holde kæft et sekund længere. Nå, hvor du var der kører på min knaller. Hvordan er det at ride på min hest? Deres hest? Ja. Jeg køber sofienbær med besætning, og jeg går ud fra at ride hesten og følger med. Køber de sofienbær? Ja. Jamen, det er jo pragtfuldt. Jørgen, kom lige. Det er den nye ejer, sofienbær. Nu må jeg sige, de har handlet hurtigt. Velkommen til sofienbær. Jeg tror, vi skal overtage vingården i fællesskab. Og det er ikke aftalen. De giver aldrig afkald på vingården. Er du sikker? Ja. De kan blive tvunget til det. Hvordan? Hvis bare jeg vidste. Dengang Nuller kun var føl, der blev hun flasket op med øl. Siden faldt det søde svin i vandet og fik brændevin. Nuller hun lige er nu en gyngehest, hun er hellefuld, når hun har det bedst.